hæftning på skrå. Efter hver kvadrat hæfter jeg, for ikke at have ender og garn, der roder ind i hinanden. Når man bruger mange farver, så jeg hæfter på skrå, kan jeg se, det er, som om en ret rille har er ligesom små kæder, en endeløs række esser oven i hinanden. Og så går jeg ind i den ene side af esset, og ind i den anden, og ind i den ene, og ind i den anden. I kan se, her sidder nålen på skrå, og når man så trækker igennem, sådan, så er den faktisk ikke synlig ret meget, og på retsiden kan du heller ikke se den. Og det arbejde er elastisk, hvad jeg sætter stor pris på, når man hæfter ender. Det skal ikke stramme selve arbejdet sammen.